Klokken er 9:15. Vi er i Europaparlamentet i Bruxelles, hvor den 25-årige Bastian Schneider er til det daglige morgenmøde i hjørnekontoret på 11. etage med sin chef, Dan Jørgensen, der er medlem af Europaparlamentet for Socialdemokraterne. Kunne man tænke bare på den der mindst? EU-kommissionens forslag om at oprette euroobligationer er en vigtig sag for Dan Jørgensen, og selvom Bastian er praktikant, bliver der lyttet til ham. En af Bastians opgaver i dag er at skaffe Dan Jørgensen taletid i de danske medier om forslaget. News var rimelig positiv. Senere på dagen møder vi Bastian på en café ved parlamentet. Her fortæller han om at starte som ny praktikant i Europaparlamentet. Den største udfordring, da jeg ankom her til Europaparlamentet, var at begynde et arbejde, hvor jeg faktisk ikke havde sindssygt mange forudsætninger. Det sværeste, det er at læse noget lovgivning og skulle finde ud af, om det egentlig er noget, vi går ind for, fordi at det tit er meget, meget teknisk og kompliceret. Og indtil jeg fandt ud af, at man simpelthen skal ringe og spørge hos nogen, der ved mere end en selv, så var det virkelig, virkelig kompliceret. Men man behøver ikke at være en politisk nørd for at blive praktikant i parlamentet. Der er nogen, der har arbejdet i ungdomspolitik hele deres liv. Der er også andre som mig, som faktisk ikke har været særlig engageret i ungdomspolitiske organisationer. Heller ikke partifarven er afgørende, når man sender sin jobansøgning til et socialdemokratisk parlamentsmedlem. Men man kan dog sige, at man skal gå op i politik, og at man grundlæggende skal være enig med den politiker, jeg arbejder for. Bastians arbejdsdag er på 8 timer. Men det hænder, at det bliver sent, før han tager hjem til sin lejlighed tæt på parlamentet, som han deler med andre danske praktikanter. Men der er nogle dage, hvor at jeg synes, at opgaven er så spændende, at jeg bliver lidt længere. Og der er faktisk en stor forskel på at arbejde hernede som praktikant og være studerende derhjemme. Fordi når jeg har fri hernede, så kan jeg faktisk gøre lige, hvad jeg vil. Så skal jeg ikke hjem og læse tykke bøger eller forberede mig. Når Bastian har fri, nyder han at gå ud med vennerne og drikke belgisk øl. Specielt fordi man er i et fremmed land, så har man virkelig brug for at se nogle venner og snakke noget dansk. Så der er et rigtig tæt sammenhold blandt de danske praktikanter, også selvom jeg faktisk ikke rigtig kendte nogen, før jeg rejste med. Jeg har faktisk heldigvis også fået nogle udlandske venner. Jeg har fået nogle italienske venner fra det italienske kontor, nogle svenske venner. Derudover til det større spørgsmål, hvorfor jeg egentlig havde lyst til at komme hernede, så var det først og fremmest egentlig for at prøve at bo i et andet land, Danmark. Og så også at forsøge at arbejde inden for det her kæmpe system, som EU er. Inden Bastian kom til Bruxelles, havde han hørt historien om, at EU kun var et ineffektivt bureaukrati, bunker af papirarbejde, og at parlamentarikerne fik en fed hyre for ikke at lave noget. Jeg er faktisk blevet overrasket over, hvor velfungerende og hvor meget samarbejde der er mellem de her forskellige lande. Jeg ringer tit til kontorer med politikere fra Spanien eksempelvis, og spørger, hvis jeg har et spørgsmål eller eventuelt noget, vi skal samarbejde om. Og der er man virkelig god til at være åben og til at hjælpe hinanden. Tilbage på kontoret kl. 20, mange timer senere, er endnu en arbejdsdag som praktikant i Europaparlamentet ved at være forbi, og Bastian slukker og lukker.